Kunst er ikke kun for voksne. Kunstmuseet Arken har gode erfaringer med at få kunst ned i børnehøjde. Her i vinterferien handler det naturligvis om den nye Picasso-udstilling. Hvad siger den her udstilling børnene? Ja, min oplevelse er, at de bliver meget fascineret af, at det er så forskellige arter, det de ser. At de bliver meget optaget af at finde ud af, hvem han er, hvordan kan man male på så vidt forskellige måder over et langt forløb. Ja, for hans billeder, de er jo meget surrealistiske, og noget børn, de kan forstå. Jeg tror i hvert fald, at de sagtens kan forstå nogle surrealistiske ting, fordi at børn har en stor fantasi og kender godt til eventyrfigurer, og der er jo så nogle ting, der kan minde om noget i den surrealistiske kunst. For eksempel Minotauren som figur, som er en halv okse og et halvt menneske. Det tror jeg sagtens børn kan forholde sig til. Hvordan forløber arrangementet? Tænker du på den her workshop nu? Ja, det er sådan, at vi starter med at få børnene hernede i det lokale, hvor de senere skal tegne, og så forklarer vi dem lidt om, hvad vi skal, og så får de taget et fotografi af sig selv, alle sammen. Og så kommer de rundt på en omvisning, hvor vi så snakker især om portrætter eller forskellige måder at tegne ting på og male ting på, som Picasso har gjort. Og så bagefter så kommer de her ind igen og får deres fotografi, og så får de lov til at arbejde med deres eget foto, som allerede er ændret, fordi I kan se, de skal stikke hovedet ned ind i den her, sådan, det her maleri, der allerede er lavet. Og så kan de så arbejde med det foto og tegne nogle tegninger, hvor de laver om på sig selv, eller forestillingen om, at man altid kun skal tegne sig selv, sådan som man ser ud i virkeligheden. Hvad er det for nogle børn, der kommer? Børn, der er rigtig ferieagtige i deres møde at være på museum på. Det er nogen, der er her med deres børn, eller med deres forældre og bedsteforældre. Ja. Kan de godt sidde i 2 timer og koncentrere sig om det arbejde, de laver? Ej, det kniber det nok lidt med, ærligt indrømmet. Altså, vi har sat 2 timer af i vores bevidsthed, at det er vores drømmesituation, at de holder i 2 timer, men det gør de ofte ikke. Men det er noget, børn de går op i, eller hvad? Ja, det tror jeg bestemt. De sidder der i hvert fald meget stille og roligt over nu og fordybet, så det tror jeg helt sikkert. Man kan måske godt opleve, at børn kan være lidt mere generet, når de kommer med deres forældre og ikke kender de andre børn. Men ja. Er der gemt en lille Picasso nogle af børnene, tror du? Ja, det er der måske. Det kunne da være dejligt.